Hej alle sammen. Hej derude. Jeg er bare en, der lige faldt over et opslag fra Inger Støjberg, og jeg tænker bare, what? Hvad? Har hun fuldstændig tabt kagedås? Prøv at høre, hvad hun siger. Hvis du vil have dansk statsborgerskab, skal du fremover også tilkendegive, at du anerkender staten Israel. Danmarksdemokraterne vil have gjort op med antisemitisme, som desværre stortrives i muslimske miljøer i Danmark. Det er jo fuldstændig sindssygt. For det første, prøv at høre, antisemitisme, og det, at man ikke synes, det er okay at slå børn og kvinder ihjel og lave masseudryddelse og folkemord, det er jo ikke det samme. Altså, jeg bryder mig ikke om, at israelerne slår børn ihjel. Det betyder ikke, at jeg ikke kan lide jøder. Det er to forskellige ting, men jeg kan godt forstå, at hun indoptager den politik, som israelerne kører, hvor de prøver at kalde alt for antisemitisme. When they criticize Israel fighting for its defending its people and fighting against the most brutal attack that humanity has seen in last generation, they mean no Jews. Det er deres strategiske kommunikative våben, som de bruger til at overtale hele Vesten til at synes, det er okay, at vi nu sidder og ser på folkedrab. Og så skal vi bare sige, det er bare i orden, fordi vi må ikke sige noget om jøderne. Hold nu kæft. Der er ikke skid med jøder at gøre. Altså, jeg bryder mig ikke så meget om amerikansk politik, altså i form af USA. Det betyder jo ikke, at jeg ikke kan lide kristne, bare fordi Amerika er et kristent land, altså USA er et kristent land. Så betyder det ikke, at nu kan jeg ikke lide kristne. På samme måde, så kan jeg også godt sige, at jeg synes ikke, Israel er en legal stat. Jeg synes ikke, Israel har vist, at de kan finde ud af at være en stat, når de sådan laver apartheid og massemord og så videre, så videre. Det betyder ikke, at jeg ikke lide jøder. Der er faktisk rigtig mange jøder, som er ude og sige, at de synes også, det er en lille smule forkert, at alle de børn skal slås ihjel. And I can't stand for what's happening right now in Gaza. There's over 2 million people trapped in concentration camps. Israel needs to set them free. So what brings you here today? To support Palestinian rights. We as Jews are embarrassed what's happening there in the state of Israel, in the Jewish name. And what's your message to the people of Palestine? They shouldn't give up the struggle. They should continue to fight and not give up the struggle against the state of Israel, because by the end, Palestine will be free, because this is truth. Will succeed by the end. En helt anden ting er, at det viser, hvor out of touch hun er med den danske befolkning. Tror hun, at den menige dansker støtter masseudryddelse? Tror hun, at den menige dansker synes, det er okay, at man slår kvinder og børn ihjel? Altså, har hun ikke set, hvad der sker på gaden? Selvfølgelig har hun det. Selvfølgelig har hun set det. Hun prøver at få det til at lyde som om, at det har noget med indvandrere at gøre, at det er dem, der kommer med noget jødehad. Det er simpelthen så lavt. Det er simpelthen så lavt. Jamen, jeg er så hissig. Jeg er virkelig, virkelig sur over det her. Hvis vi kigger, vælter det jo rundt med demonstrationer. Det er demonstrationer over det hele. Og det er ikke noget med indvandrere at gøre. Det kan godt være, selvfølgelig er der nogle indvandrere imellem. Der er sikkert mange indvandrere imellem, fordi at mange af dem kommer derfra, og de deler arabisk kultur osv. osv. Men det har ikke noget med det at gøre. Det har faktisk ikke noget med etnicitet at gøre. Det har ikke noget med baggrund at gøre. Det har noget at gøre med, at som menneske, så synes man ikke, det er i orden, at man slår andre uskyldige mennesker ihjel. Jeg synes ikke, det er i orden, at terrorister slår andre uskyldige mennesker ihjel. Jeg synes ikke, det er i orden, at militære overmagter hamrer ned på en civilbefolkning og dræber kvinder og børn. Men jeg kan godt forstå, at de prøver at få det til at være sådan et problem med udlænding, fordi det har vi jo haft en lang historie med i Danmark, at vi har problemer med udlænding. Så det er så nemt at sige, at det er noget med udlænding. Det er jo ikke danskerne. Selvfølgelig er det danskerne. Selvfølgelig kan vi ikke som danskere stå model til, at børn bliver slået ihjel. Det kan vi ikke. Og det vil aldrig kunne. Inger, jeg har et bedre spørgsmål, som jeg synes, vi skal stille, når vi skal have folk ind i landet. Jeg synes, vi skal spørge dem, er du tilhænger af massemord, etnisk udrensning, tortur, apartheid og børn, der bliver slået ihjel? Er du tilhænger af det? Fordi så er du ikke rigtig dansker. Og så skal du ikke være i vores land. Hvis du er modstander af det, så selvfølgelig kan du godt være i vores land. Men det er måske ikke så underligt, Inger Støjberg siger den slags om, at vi skal støtte en stat, der laver masseudryddelse og etnisk udrensning. Hun har trods alt selv haft en ubetinget dom på 60 dage for at ikke være helt på den gode side i forhold til menneskerettighederne. Og come on, må det ikke vi alle sammen virkelig bare skulle stoppe med at anerkende Israel som en stat? Jeg mener, det var da en sød tanke, vi gav med et land, der boede nogen i forvejen, så var det måske en lidt dum tanke, det var måske lidt arrogant at tro, at man bare kunne smide et land ned, hvor der faktisk boede nogen i forvejen. Men det var da en sød tanke, vi synes det var synd for dem. Her er et land. Men nu har de ligesom vist, at de ligesom ikke kan administrere det dernede, ikke? Også de har haft apartheid, tortur og udryddelse, og de har igen og igen taget mere og mere land, der ikke var deres. Så jeg synes ligesom, at de har vist, at de ikke rigtig kan administrere det.
Ikke også? De er ligesom om, at fordi de selv har fået tæsk, så skal de tæske nogle andre. Ligesom en dreng, der bliver slået af sin far, og så går han i skole, og så slår han de andre børn. Det er da synd for, at man bliver slået af sin far. Men han skal da ikke gå ind og slå de andre børn i skolen. Det må han da ikke. Så må man da sige, stop, Henning. Kan du holde op med at slå? Og her, der er slå altså etnisk udrensning, massebumpning af civilbefolkningen og drab på børn. Det må stoppe. Så jeg tror, vi må anerkende, at staten Israel var en ret dårlig idé. Det var en fejl, og det er okay. Det er okay at lave fejl. Fordi når man laver en fejl, så kan man rette den. Og jeg tror, at staten Israel er en fejl, der skulle rettes. Så skulle vi ikke bare få rettet det lort.